Hvorfor gør han det? Hvad får ham til at gøre det? Hvad vil han med det? Hvorfor kan jeg ikke se min penis? Hvorfor leder vi efter ideen om det perfekte menneske? Jørgen er det perfekte menneske. Hvorfor er alle ikke ligesom Jørgen? Jeg vil være ligesom Jørgen. Er jeg Jørgen? Hvorfor er jeg ikke Jørgen? Hvorfor gør han nu det? Hvorfor mixer han drinks på den måde? Hvorfor gør han det? Hvorfor prøver han at være Jørgen? Men jo, bliver det endnu vildere! Du.